så skal vi sige velkommen til Spørg Løs. Det her er Christian, og Christian han har kræft for 3 år siden. Ja. Og er du 10 år nu? Ja, det er jeg. Og du har sagt ja til, at alle de dejlige unge må stille dig nogle spørgsmål. Ja, det har jeg. Skal vi ikke bare komme i sving? Jo, lad os gøre det. Så har Timse 1324 spurgt, hvor gammel var du, da de sagde, at du havde kræft? Jeg var 7 år. Jeg skulle lige til at starte i 1. klasse. En uge før eller sådan noget. En uge før? Ja. Fik du det ved? Ja. Så har vi også fået en video fra Isabella. Hvordan fandt du ud af, at du havde kræft? Det var fordi, jeg havde nogle hævede kirtler på halsen. Hvad er det dem her, der sidder her? Her. Omkring. Okay. Og de var hævet? Ja. Okay. Og det er ikke normalt, så vi gik ind til vagtlægen, fordi vi troede, jeg havde kørselssyge. Okay. Og der tjekkede han mig så lidt, fordi jeg havde mange blå mærker og sådan noget. Og så blev vi så sendt videre til Hillerød for sådan at få tjekket det. Og så fik jeg så taget en masse blodprøver, og så sagde de så, at jeg havde kræft, og jeg skulle til Rigshospitalet. Der blev jeg så kørt hen i ambulance med et drop. Hvilken slags kræft havde du? Jeg havde leukemi, det er i blodet. Så har Sara Halbrecht spurgt, hvordan tog dine venner og familie det? Altså, mine venner, jeg tænker heller ikke, de vidste særlig meget om det. Så de var også sådan lidt ligesom mig, sådan, hvad er det? Er det farligt? Og min familie, altså, jeg tror, de tog det meget pænt, for de vidste jo, hvad det var. Altså, jeg tror, uden at lægge hovedet på blokken, så tror jeg også, dine forældre har været rigtig bekymrede. Ja. Uden måske lige at sige det til dig. Sikkert. Og altså, hvor lang tid var du syg? 2,5 år. 2,5 år? Ja. Lå du på hospitalet, altså alle 2,5 år? Nej, jeg lå der i starten, og så var der en vinter, hvor jeg lå i 3 måneder, hvor jeg havde det rigtig dårligt. Hvilken behandling fik du? Jeg fik den der 10-dages, hvor man får kemo ind igennem sådan et kateter, men jeg havde... Så du har sådan en slange ind i kroppen? Ja. Okay. Og så var der en sprøjte i låret. Og hvad sker der, når man får sådan en behandling? Ja, man taber håret, og man bliver meget rundkindet. Man bliver rundkindet? Ja. Det er der ikke noget vej med. Nej. Vel? Nej. Så har vi fået en video fra Emil Haslow. Var der nogensinde ved at give op? Ja, der var noget, der hed råmælk, der smagte virkelig, virkelig dårligt, som jeg skulle tage. Eller jeg skulle drikke en gang om dagen. Nogle gange, så tænkte jeg bare, at jeg gør det ikke. Du gør det ikke? Ikke igen. Hvad kan du forklare, hvad er råmælk? Det er vel bare noget af det første, en kalv får sådan, fra sin mor. Okay, og det smager ikke ligesom normalt? Nej, det mælk. Smager meget dårligt. Hvad smager det af? Jeg ved ikke helt, hvad det smager af, men det smager værre end bræk. Det smager værre end bræk? Værre end bræk. Og hvor tit skulle du drikke det? En gang om dagen. Det kan jeg fandme godt forstå. Hvad fik dig sådan til at tænke, nu drikker det alligevel? Måske kunne det tænke sådan, måske kunne det få mig til at overleve. Ja. Måske hjælper det mig. Ja. Så spørger Ida Simonsen, giv et godt råd til, hvordan man ikke bliver så ked af det, hvis en i familien har kræft. Altså, man skal nok tænke sådan meget på noget andet. Man skal ikke tænke for meget over det, fordi så får man for eksempel nogle tanker, for eksempel, hvad nu hvis han eller hun dør? Mm. Hvad sker der så? Altså, det får man ikke, medmindre man tænker rigtig meget over det. Så må man også gerne joke lidt med det. Må man godt joke med kræft? En lille smule. Må man godt det? Hvis det er en, man sådan kender rigtig godt. Så må man godt lave lidt sjov med det. Ja. Så er det sidste spørgsmål, Christian. Ja. Det er fra Silje058. Har du fået et andet syn på livet, efter du har været igennem et kræftforløb? Og i øvrigt mega sejt, at du har kæmpet dig igennem sådan en sygdom. Det var måske lige en high five for Ida. Ja, jeg har vel fået et lidt andet syn på livet. Altså, jeg er sådan blevet mere klar over, hvad der sådan kan ske. Har det ændret noget i hvordan din måde at leve på, eller sådan, din måde at være barn på? Det tror jeg ikke, nej. Nej, det har det ikke. Du lever bare, som du altid vil. Ja, dog med længere hår. Dog med lidt længere hår. Ja. Christian, du er det? Ja. Hvor er du god? Tak. Nu skal jeg se dit klassefotos. Ja. Og så skal jeg vel tæve dig et eller andet PlayStation-spil. Som om. Som om. Jeg er blevet god til det, Battlefield. Er du det?